Mød Emil. Han har meget at se til: lektier, sport, venner, sociale medier. Alt sammen på én gang. Nogle dage føles det, som om hans hjerne kører på overarbejde. I workshoppen Stresshåndtering, teknikker og strategier lærer Emil, hvad der egentlig stresser ham. Han finder ud af, at stress er helt normalt, men at den påvirker både kroppen og tankerne. Emil lærer, hvordan stress kan vise sig som hovedpine, træthed, irritabilitet eller bare lysten til at udskyde alt. Men i stedet for at lade stressen styre, prøver han nogle nye teknikker. Først en guided vejrtrækningsøvelse: træk vejret ind, hold og pust ud. Så en kort mindfulnessøvelse: bare vær til stede, uden at dømme. Til sidst bruger han et AI-værktøj til at få personlige tips. Hvordan håndterer jeg stress før eksamen? Spørger han. AI svarer: tag pauser, bevæg dig og træk vejret dybt. Efter workshoppen ved Emil, at stress ikke er fjenden, det er et signal. Et signal om, at det er tid til at stoppe op og passe på sig selv. Hvad Emil lærte: stress er normalt og kan håndteres. Kend dine stressfaktorer. Brug vejrtrækning og mindfulness. Små pauser gør en stor forskel.